Her har vi et almindeligt kontorfællesskab. Det er smart. Folk er samlet, kan bruge hinanden til at netværke, diskutere og udvikle idéer. Men det gør de ikke. Der er for mange lukkede døre og folk, der ikke rigtig kender hinanden. Folk møder om morgenen, sætter sig ved skrivebordet, drikker lidt kaffe, spiser måske lidt sammen. Så arbejder de videre og går hjem igen om eftermiddagen. Her har vi NextOffice. Det er et nyt koncept for kontorfællesskaber. Det er endnu mere smart. Hvorfor? Fordi det er anderledes? Lad mig vise jer det. NextOffice er for iværksættere, der er nået til, hvad vi kalder fase 2. De har etableret et firma og er i gang. Fase 2 er en ofte overset del i opbygningen af en virksomhed, hvor man begynder at bruge enormt meget tid på ting som ledelse, strategi, regnskab og investering i udvikling. Altså tid på viden, man umiddelbart ikke tjener penge på. Den viden kan man selvfølgelig tilkøbe sig gennem rådgivning, men det er dyrt. Hos NextOffice er der en naturlig og gratis adgang til denne viden. En viden, som sikrer din virksomhed, hvilken retning den skal bevæge sig i, hvilke muligheder virksomheden har, og hvilke gratisydelser din virksomhed kan gøre brug af. Det klargør og faciliterer NextOffice. Og det gælder ikke kun for nystartede enkeltmandsvirksomheder, men også for større virksomheder. Alle virksomheder vil blive inddraget i fællesskabet, og kan derfor på en legitim måde gøre nytte af hinanden på tværs i fællesskabet. Det almindelige kontorfællesskab er lukket. Her er det ikke altid let at få hjælp. Det er ikke kun fysiske barrierer. Det er lukket, fordi folk har travlt med at holde dampen op. De fokuserer udelukkende på deres eget arbejde og egne problemstillinger, da de ikke har hjælpen til det. Hos NextOffice der er alle mentale døre åbne, og her er det legitimt at stille f.eks. et generelt spørgsmål, som alle i kontoret kan høre, og dermed eventuelt svare på, uden at forstyrre andre. Hos NextOffice er virksomhederne en naturlig del af den proces. NextOffice er også åbent for andre end dem, der har en fast plads. Og det er muligt at komme ind fra gaden og arbejde en dag eller to, eller være med en gang om ugen. Man kan købe klippekort og booke en af de dertil dedikerede kontorpladser, eller et møderum eller konferencelokale, online på websiden. Udover det åbne kontorfællesskab og mulighed for input udefra, har NextOffice flere fordele. En gang om måneden afholdes Next Café. Et sted, hvor solide erhvervsfolk kommer forbi til kaffe og fromage. Her vil det være en unik mulighed for gratis sparring af idéer, råd, spørgsmål eller coaching omkring sin virksomhed, eller eventuelt forbindelse til investorer. En anden fordel er gratis prøvetid. Gratis. Det er muligt at prøve det helt uforpligtende en uge, så du selv kan fornemme, hvilke fordele der måtte være for lige netop dig. Kom selv forbi og prøv det på dage. Vær en del af NextOffice og få faciliteret din fase 2, gratis sparring og rådgivning, et innovativt kontorfællesskab. NextOffice. Vi skaber værdi for andre.